starterens nåde. Rigtig god tur og velkommen. Tak for det, Sten. Der er 30 sekunder. 30 sekunder til start. Der er 15 sekunder. 10 sekunder. 10 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo der. Og der er 45 sekunder mellem hver start, så der er en god tid. Og rolig, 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 rolig. Ikke for tæt på, ikke længere. Stop på her.